Ej, vi er til at fantastisk. Næste uge, så skulle vi spille her på Teater Zeppelin. Ja, for cirka 2.000 mennesker, ja. Der skulle sidde lige. Okay, her der er en virkelig top, altså teatersal. Der skulle sidde helt vildt mange mennesker, men de kan jo overhovedet ikke få lov til at sidde her så tæt ved siden af hinanden. What to do? What to do? What to do? What to do? Så findes internet! Og hernede står jeg på scenen, og der var det jo meningen, vi skulle stå, Teater Fantast, Dine og jeg med Lille Frø, hele næste uge og spille for faktisk 2.000 mennesker. Og det kan vi faktisk godt gøre alligevel. Yay. Vi er så heldige, at det kan vi godt gøre alligevel, fordi vi kan jo bare bruge internet! Hvorfor står, at vi jo livestreamer Lille Frø for Lille Frø, ja. Torsdag og lørdag, forstår du? Nu skal vi hjem og corona-kæde os. Ja, det er det ikke så? Jo. Det er der virkelig meget. Ikke set.